forstår jeg bare ikke rigtig helt, hvad problemet det er. Du forstår ikke, hvad problemet er? Nej. Julie, det er jo mine forældre. De har glædet sig til at møde dig i flere måneder. Så hvad gør en uge så fra eller til? Nej, okay, men nu havde vi sådan en aftale med dem i morgen. Ja, men det... Nu har du altså glemt at sige til mig. Men Julie, det var bare det der problem, jeg er sgu ret sikker på, at vi har talt om det. Altså, jeg sagde til dig, dengang vi var ude og... Altså, hvem er det, der bliver ved med at skrive? Det er bare Iben. Iben? Ja, om du bare høre, om jeg ikke vil være med i gaven til Maria. Til Marie? Ja. Du har sgu da til Marias fødselsdag i sidste måned. Nej. Det var så lige Ibens fødselsdag. Jamen, jeg var da med ud og købe gaven. Hvad så? Jeg er da bare ret sikker på, at vi skriver til Maria på kortet. Pia, for fanden skulle jeg lyve om det? Jamen, det ved jeg da ikke. Er du paranoid, eller hvad? Nej, jeg er sgu da ikke paranoid. Nej. Nej, undskyld. Fandme godt nok mørkt i sådan en skov, hva'? Ja. Vi skal ud på landet. Jeg gider ikke høre musik. Ja, nu har jeg altså lyst til at høre musik. Ja, men altså, Peter, det er vildt sent, og rent faktisk så tror jeg gerne, at jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan sove lidt. Ej, du kan sgu da godt holde mig lidt med selskab. Gider du virkelig godt holde med selskab af en, der er fuld af løgn, eller hvad? Sgu da ikke, du er fuld af løgn. Synes du er pisse lækker? Sgu da ikke fuld af løgn. Vi skal gøre bilister på Helsingørmotorvejen opmærksom på, at der er en spøgelsesbilist i sydgående retning. Sindssygt. Det var en spøgelsesbilist i sydgående retning på Helsingørmotorvejen. Hvad laver du? Min bror kommer på besøg på fredag. På fredag? Ja. Altså, jeg er jo ikke hjemme. Hvad sker der? Altså, for helvede, Peter. Altså, hvor mange gange skal jeg sige til, at jeg skal til Ibens fødselsdag på fredag? Til Ibens fødselsdag? Ja. Altså, mener du ikke mig rigtigt? Pis! Hvad laver du? Fuck, hvad det er, altså? Du kørte vel et eller andet lortedyr over, eller noget? Oh, for helvede, Peter, min far, han flipper ud! Hvis du har smadret hans bil! Pissos! Julia? Hvad? Julia, prøv lige at komme og se det her. Hvad er det? Hvad fanden er det der? Jeg har aldrig set sådan et dyr før. Hvad er det? Prøv at se de der tænder. Hvor kæft, hvor er det klamt. Ej, Peter. Peter, for helvede, du har lavet en risse. Vi ringer efter skovfuglen. Hvad snakker du om? Det er sådan, at man gør, så ringer man efter en skovfugl. Hold nu kæft, vi har sgu da gjort ham en tjeneste. Altså, Peter, kom nu. Altså, den her skov, den er vildt klam, og jeg vil bare gerne hjem og sove. Peter, kom nu! Du kan ikke stå her på en eller anden skovfod. Kom nu af. Ring efter skovfoden, så kommer han og samler dyret op. Kører vi videre. Skat, hvis vi kører nu, så lover jeg, at du gerne må høre musik, ikke? Ja, det kommer ikke til at tage særlig lang tid, vel? Den kommer sikkert hurtigt. Det er jo ikke særlig sent. Så hvad laver du? Jeg gider ikke vente mere. Kom!
Hvad er du gang i? Altså for helvede, mand. Du er kraftedende sindssyg nogle gange. Gider du ikke godt at køre? Ja, du er godt klar om, hvis der er nogen, der ser os, så får jeg en kæmpe bøde. Du er sådan en tøs, ved du godt det? Altså, vi er ude midt i ingenting, og der er ingen biler, der kører forbi os de sidste tre kvarter, så kan du ikke bare starte bilen og køre. Seriøst, Peter, altså, du smadrer min fars bil, og hvad så? Så sidder du ikke der og tænker på andet end den der røvsyge rotte, eller hvad? Jeg forklarer mig, at det var et uheld, og så er du vel ud af verden, ikke? Det er så typisk dig, mand. Du er også en verdensmand med milliarder på kontoen. Så kan du råd til at betale din del af huslejen også. Okay, jeg ryger her i bilen, men... Det er fandme sjovt, du går så meget op i din familie, når du er så ligeglad med min. Hvad fanden mener du med det? Hver gang min bror kommer forbi, så har du en eller anden undskyldning. Jeg har da mødt din bror. Ikke to gange. Tre. Nå ja, hvis du tæller dengang, hvor du tilfældigvis mødte dig med Føtex med. Ikke, du vil ikke mødes med min bror, mand. Du vil ikke med på ferie. Du vil ikke med til Paris. Nej, jeg gider bare ikke lide at rejse. Du vil ikke med til mine venners fester. Du vil ikke have mig med til dine venners fester. Ja, altså, du kan jo bare tage med. Kan det? Med over til Maria eller eller er det Maria? Så hvor fanden snakker du om? Du selv, hvilken fest du skal til? Du er så langt ude. Hvad du ikke fortæller mig, Julie? Ikke, du går rundt der med alle dine små fede hemmeligheder om fødselsdagsfester og sms'er og pis og lort. Du skal ikke tro, du tager røven på mig. Ikke, du er godt klar over, at din historie ændrer sig for hver gang, du fortæller dem. Hvad er det, du ikke fortæller? Det kan også bare være, at du husker lortet dårligt, ikke? Nå ja, for der er virkelig mange, der tror på det lort, du går og siger. Jeg tror, du slipper afsted med det. Slipper afsted med hvad? Du knaller med en anden. Følelsesprisen på Helsingørmotorvejen er drejet af. Det er usikkert, hvilken afkørsel bilisten har taget, så vær endelig på vagt for en bilist imod. Julia!